går med Shahins manager. Situationen er selvfølgelig alvorlig. Han er i sikkerhed. Han har en god dialog med sikkerhedspolitiet i Tyskland, som selvfølgelig sørger for, at han er i trygge rammer. Men det er naturligvis ikke en situation, han ønsker. Det er ikke en situation, nogen ønsker, og skal bo i såkaldte sikre huse. Og hvad handler det her om? Ja, altså, den som ingenting ved, er jo imbecil, stupid. Men den som ved noget, men intet siger, er kriminel. Og Shahin ved noget, og derfor så siger han noget. Shahin ved, at Irans befolkning lider. Shahin ved, at Irans folk bløder. Derfor taler Shahin gennem sin sang, gennem sin musik. Shahin har ikke noget problem med islam. Shahin har et problem med de ayatollaher, som har voldtaget deres egen religion og misbruger den til deres eget formål. Når Shahin påkalder sig den 10. imam, så er det ikke for at gøre grin med religionen.